Det her er klaner og idræt ind i klans kongerige. Jeg tror jeg finder på en bedre intro en anden dag. Men i dag havde jeg tænkt skulle blive lidt af en mining episode. Men først og fremmest, vi har vores lille mine der. Tror jeg lige at vi skal tage et glas mere. Like this. Og så skal vi gør vi sådan her. Dumt. Så har vi noget af det. Så er vi klar. Klar til at placere det der. Meget yndigt. Hvad har vi ikke brug for? Vi har kun brug for det der. Og faktisk så skal vi lige lave stenhakke. Nå jo, og så den fejl jeg altid begår. Den ser fed ud med den texture pack. Jeg er stadig ved at eksperimentere lidt med hvordan den ser ud og sådan noget. Men tag lige noget. Ej, vi gider ikke have birketræ med ned i en mine. Sindssygt! Jeg har ikke noget andet, vel? Nej, det tænkte jeg nok. Nå, 16 af det er også fint. Nå, men jeg tror jeg cutter. Og så må vi se om jeg finder noget interessant. Ses lige om 2 sekunder. Og hvad har vi her? Det ser dejligt ud. Nej, hvor fint. Se alle sammen, jeg har fundet en dejlig ravine. Og den skal jeg være udforske nu. Vi går her. Lad os tjekke det ud og se om vi kan finde noget jern eller et eller andet dejligt. Okay, fyre inder. Jeg tror jeg vil. Hvad er det derovre? Er det svær? Det bliver jeg nødt til at tjekke ud. Det ligner virkelig svært der er på den over. Alt det her det er også nyt for mig altså. Jeg har ikke lavet survival siden. Aldrig. Næsten. Jeg tror det er iron eller sådan noget. Det ligner et lille jernsværd eller sådan noget. Kan det passe? Ja, det er rigtigt. Og det, jeg elsker virkelig iron. Det er nemt at finde. Det ligger over. Det er så dejlige caves. Det er overalt. Man kan bruge dem til rigtig mange dejlige ting. Og sådan noget. Okay, jeg står bare og snakker om jern. Det er virkelig kedeligt. Nå, vi kravler lidt nedad. Jeg skulle ikke have stået på den blok. Det var meget dumt af mig. Hvor skal jeg hen? Nå, men skal vi lige hoppe ned her? Whee! Så tager vi det her kul. Og det er jern der er der. Altså, den lagger en lille smule. Men det er jo også fordi at jeg er i gang med at gøre den anden klar. Så jeg kan uploade den anden lige med det samme. Og så vil jeg uploade en anden dag. Men for nu så ser det fint ud at vi lige gør sådan her. En svamp. Jeg kan godt lide at vi får de her svampe. Fordi at en ting jeg vil gøre i så tidlig en episode som muligt er at få lavet noget med hvad det hedder zombier. Noget med villagers hedder det. Zombie villagers. Noget med at vi kan transformere dem til det kræver et golden apple. Oh fuck. Det er faktisk ikke noget problem med. Skeleton. Skelleboy. Don't kill us, Skelleboy. Det er intens det her. Okay, det er lidt kedeligt når der ikke er noget spændende i gang. Jeg skulle spise noget rotten flesh, og så lige jeg må bare ind og spise noget rotten flesh. Det tror jeg gør. Bare man kunne spise svampero. Hvor lang tid er det virkelig et halvt minut hvor jeg ikke må lave noget? Så kan jeg lige få regen lidt.
Kommer der nogen? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om I kan høre min lyd, men Nå jo, og noget jeg glemte, og jeg synes det er så ærgerligt. Det er, jeg glemte simpelthen at nævne den person, der har lavet min fantastiske intro. Det er Creepy Survivor. Han lige om lidt, om 2 sekunder, så rammer han sine 100 subscribers. Nej! Redstone på det her lag? Jeg ved ikke hvad for noget, hvad er det for en lag? Jeg tror jeg bliver nødt til at finde en vej mod, hvad er det? Så et eller andet der lyst op. Jeg kan ikke huske hvor jeg kom fra. Fuck, det her det kunne være så meget bedre. Hvor er det jeg kunne komme op? Nej, der er så meget problem her. Så der, jeg kan se det. Og jeg må derhen nu. Jeg dør. Okay, jeg kan ikke tjekke den. Men jeg kan virkelig godt lide den. Altså, det er dejligt. Det er dejligt. Nå, men jeg må hellere gå op, og så jeg ved ikke, jeg synes det er en lille smule snyd, men jeg tror jeg godt at slå mig selv ihjel. Altså, jeg har ikke noget at leve for længere. Og så må det blive den her episode. Jeg ved ikke hvor længe jeg har optaget nu. Jeg tror det er pænt lang tid over grænsen. Okay, jeg glemte at tage til. Det er super. Så lægger vi det her i kisten. Og så siger vi tak for i dag. Vi fandt noget jern og redstone. Ja, faktisk, så synes jeg lige vi skal slutte den her episode. Men jeg skal måske lige tage det. Heste kan ikke dræbe en, nej. Det kan også være at jeg bare bliver nødt til at dække for the hole. Det sådan, det her burde du miste leve af. Det er 3 blokke normalt. Hvor mange blokke nede var der? Jeg kan ikke engang begå selvmord på den nemmeste måde med et halvt liv. Okay, det er virkelig lidt noobagtigt faktisk. Så, ups. Yes. Okay, tak. Det må så blive den her episode. Bye bye.